Goddag, søde små matematikelever. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om regression og residualer i Inspire. Lad os sige, at vi har nogle data. De ligger hernede. Der er nogle x'er, har jeg kaldt dem, og nogle y'er. Jeg bruger ikke x rent, og jeg bruger ikke y rent, fordi det bruges i så mange andre sammenhænge, så bliver jeg bare forvirret. Min opgave er, at jeg skal finde en lineær sammenhæng, der passer med de data der. Det gør jeg ved at lave en lineær regression, og den lineære regression, den foretrækker jeg at lave i et beregningsvindue. Husk, et beregningsvindue er sådan et som det heroppe, men det har jeg her. Jeg sætter lige fokus på det. Og hvad skriver jeg? Jeg skriver lin reg mx. Så ved jeg, at der skal være et mellemrum, og jeg ved, at mine x'er, de hedder x'er. De bliver også fede der. Der forstår den det som variable. Og y'er var mine y'er. Godt. Det vil den godt forstå, og det har den gjort. Nu vil jeg godt se, hvad jeg har lavet. Det ligger nede i en variable, som hedder stat, punktum. Så får jeg den her op. Den, der hedder reg eqn, står for regression equation. Den tager jeg, og lad os sige, at jeg vil kalde variablen for x. Det bestemmer jeg selv. Den kommer der. Jeg kan se, at det selvfølgelig er en lineær sammenhæng, jeg har fået lavet. Det bad jeg jo også om. Hældningstallet bliver cirka minus 10, og min akseskæring bliver cirka 172. Godt. Den vil jeg nu gerne definere som en funktion, så jeg skriver f af x skal være lig med, kolon lig med, laver den som et navn, og så klipper jeg herfra, copy, ned her, indsætter. Læg mærke til, at jeg fik mange flere cifre, den arbejder med fuld nøjagtighed her. Godt. Hvad er fordelen ved det? Jo, hvis jeg skulle lave en regression til i den her omgang, så vil jeg komme til at lave om på stat reg equation, og det vil medføre, at jeg lavede om på alt, hvad jeg har med den der funktion, hvis jeg bare brugte stat reg equation efterfølgende. Nu her i beregningsvinduet har jeg frosset det. Den der kan jeg ikke rykke mere ved, medmindre jeg omdefinerer den en gang til. Nå, så den kan jeg lave, og nu kan jeg plotte den, og jeg kan tegne den, men vi skulle også snakke residualer. Hvad er et residual? Ja, residualet, det er forskellen mellem x-værdier. Nej, ikke x-værdier. Residualet er forskellen mellem y-værdierne, som jeg har brugt, og modellens y-værdier. Og modellens y-værdier. Det vil sige, det jeg får ved at indsætte mine x'er op i den funktion der. Men så kan jeg bare regne residualerne ud. For det var jo lige med y'erne. Minus f af x'erne. Og de står der. Og det bliver selvfølgelig en liste på lige så mange, som jeg har her. Altså det vil sige 4 i den her omgang. Og den står fint der. Og det kunne jeg jo så vælge at bare skrive ind hernede i foretagendet her. Klip dem herned til, men jeg beregner dem bare herover. Det gør jeg om et øjeblik. I virkeligheden så ligger Inspire allerede inde med dem, når jeg har lavet min regression. For hvis jeg trykker stat, punktum, så kan jeg se, at der er noget, der hedder res-id. Den kommer der. Og hvis jeg finder den frem, så ser jeg, at det er præcis det samme tal. Fordelen ved at lave det nummer her er, igen, at nu er jeg ikke afhængig af, hvad der sker, hvis jeg laver en ny regression med noget andet her. Men nu har jeg den rent. Super godt. Så langt så godt. Nu skal jeg lave plottet. Jeg beregner lige herover residualerne. Den beregner jeg som igen y'er minus f af x'erne. Kommer der. Og herover der havde jeg planlagt, at de her stat res-id skulle være derovre, men det gider jeg ikke gøre nu. Så nu har jeg mit plot. Nu skal jeg bare have lavet en graf af det. Alting har jeg, den hedder f. De hedder x, og de hedder y, og de hedder residualer. Nu tager vi så en graf frem. Godt, ind i grafen, fokus på dem. Hvad vil jeg have? Jeg vil selvfølgelig have min funktion skrevet ind, f af x. Det er selve modelfunktionen. Godt, det bliver der ikke meget ud af. Så vil jeg selvfølgelig gerne have mine punkter sat ind. Nej, jeg kan lige finde den frem.
Jeg klikker lige her, så siger jeg zoom, og så siger jeg fit. Godt, så kommer den der. Hvad gør zoom fit? Den snuser til min x-akse og tilpasser, sådan at jeg kan have min linje inden for vinduet. Det er kedeligt, jeg laver det om et øjeblik. Klik igen her. Nu højre klikker jeg herop og siger, at jeg vil godt have et punktplot. Og hvad skal det være? Det skal være x'erne, og her skal vi have y'erne. Godt, de kommer der, det var punkterne. Nu kan jeg lave mig et lidt bedre fit, for nu kan jeg sige Windows Zoom, og så kan jeg sige Zoom Data. Den tilpasser vinduet til de datapunkter, jeg har, og det kan være lidt smart. Den tilpasser altså også x-aksen. Så har jeg det. Nå. Men nu vil jeg gerne lave mit residualplot. Så jeg hiver mig en ny graf ned her. Og tager min streg ud her. Og det jeg godt vil have heroppe, det er, at nu vil jeg godt have mig et punktplot, hvor jeg som x'er har x'erne, og som y'er nu har residualer. Var det ikke det, jeg kaldte dem? Den forstod det vist nok. Sådan putter vi ind der. De kommer der. Jeg tilpasser mig lige med et zoom fit der. Og så kan jeg nu se, og så kan jeg tilpasse mit vindue, hvis jeg gerne vil det. Det vil jeg selvfølgelig gerne. Hvis jeg zoomer lige ind i, se de går til 6 og minus 3. Så godt jeg vil have den indstilling gjort symmetrisk. Så jeg siger, mine data de gik jo ved 200 og så videre. Så jeg siger, at vi skal bare se, om de ligger mellem minus 10 og 10. Og så kan vi sætte skalaen, den kan vi sætte til at være 5. Og vi kan sige y-min. Nej, det passer jo ikke. Det var x'erne her. De går fra at være hvad? Minus 4. Hvad er det? Til, hvor højt går vi op? 20, var det 20 vi var oppe ved? Kan jeg ikke huske, hvad min x er? Kan jeg dog ikke det? Dø lige den der. Går vi op og kigger. De gik fra minus 3 til 18. Godt, så siger vi, at x'erne skal ligge her. X'erne skal ligge mellem minus 5 og 20. Og de skal springe i spring på 5, når jeg laver mit gitter. Og y'erne skal ligge mellem minus 10 og 10. Og springet der skal være 2,5, synes jeg. Ja, lad os bare sige det. Okay. Okay, så fik jeg det plot der. Så siger jeg lige, vis mig et lille gitter. Der. Der har jeg så mine residualer. Godt. Og det som er fint nu, det er, nu kan jeg se, at mine residualer ligger relativt tilfældigt rundt omkring linjen. Det er selvfølgelig den der nullinje, som de gerne skulle ligge meget tæt på, fordi det er jo forskellen. Hvis de alle sammen lå på nullinjen, så passede punkterne herop helt præcist. Det man kan sige, det jeg har her, er en forstørrelse af alle de små afstande, jeg har heroppe. Jeg tror lige, jeg laver den her skala om også. Og siger, bum. De der ikke gider se mere, som har forstået det, kan bare slukke nu. Jeg gør den lige pæn. Og hvad var det, jeg blev enig om, at x'ene de skulle gå fra at være minus 5 og op til 20, og i springen af 5, så får noget, der ligner fra hinanden, og y minimum, minus 24, den har jo snuset, så jeg siger minus 30 til at være 230. Og så skal springet være rimeligt, så jeg får et rimeligt antal punkter imellem. Hvad skal vi sige? Vi springer med 25 imellem. 25 imellem der. Så kan jeg få mit gitter ind. Gitter med linje. Kom der. Jeg kan skrive, hvad det er for noget, det her handler om. Jeg kan skrive en tekst ind her. Tekst. Y'er og model. Og herover kan jeg skrive, hvad mine x'er nu handler om. Hvis det handler om et eller andet ude i den virkelige verden, så kunne jeg skrive det.
Så langt så godt. Så har vi nået. Vi har nået at lave et residualplot. Jeg tror lige, vi skriver her i det et residualplot. Tekst. Residualer. Står der. Så vi har lavet et residualplot. Vi har lavet en regression i et beregningsvindue. Vi har brugt den regression til at beregne residualerne med, og vi har også brugt den til plottet. Så alt i alt er vi glade, og vi slukker nu her. Tak for jeres opmærksomhed, og slut herfra.